Velkommen til gudstjeneste her midfaste søndag den 22. marts i Globslunde Kirke. Vi er kun kirkesanger, organist og præst, men vi lægger det ud på nettet, og så håber jeg, I alle sammen er med. Herren være med jer alle. Jesus, vi går skrantende rundt i det blege forår med grå stemmer og lavmælte frakker. Vi trænger til lys og grønne enge. Vi længes efter, at livet igen smager af leg og spejder efter en blå himmel. Vi takker dig for dagligt brød, men beder dig også om himmelsk brød. Det brød, som du kalder livets, og som kan fylde vores sultne sjæle. Vi beder dig, mæt vores sult og still vores tørst. Vi tror, at du kan gøre det, når du taler til os om din fars evighed, og lader ordene fylde os op. Du, der er på vej til Jerusalem, til korsfæstelse, opstandelse og liv. Amen. Og jeg vil læse teksten til midfaste, søndag den 22. marts, skrevet af Johannes. Da skaren nu så, at Jesus ikke var der, og hans disciple heller ikke, gik de ombord i bådene og kom til Kapernaum og ledte efter Jesus. Og da de fandt ham på den anden side af søen, sagde de til ham, Rabbi, hvornår er du kommet hertil? Jesus svarede dem, sandelig, siger jeg jer, I leder ikke efter mig, fordi I fik tegn at se, men fordi I fik brød at spise og blev mætte. Arbejd ikke for den mad, som forgår, men for den mad, som består til evigt liv, den, som menneskesønnen vil give jer. For ham har faderen Gud selv sat sit sejl på. Så sagde de til ham, hvad skal vi gøre, for at vi kan gøre Guds gerninger? Jesus svarede dem, Guds gerning er den, at I tror på ham, han har udsendt. Da sagde de til ham, hvilket tegn gør du, så vi kan se det og tro dig? Hvad kan du gøre? Vore fædre spiste manna i ørkenen, som der står skrevet. Brød fra himlen gav han dem at spise. Jesus sagde så til dem, sandelig siger jeg jer, Moses gav jer ikke brødet fra himlen, men min far giver jer brødet fra himlen, det sande brød. For Guds brød er det, der kommer ned fra himlen og giver liv til verden. De sagde til ham, Herre, giv os altid det brød. Jesus sagde til dem, jeg er livets brød, den der kommer til mig skal ikke sulte, og den der tror på mig skal aldrig tørste. Amen. Møde hvad der venter os, og ingen ved hvordan det går. Bære skæbnen uden trods, hvad der så forestår. Det tænker mange på i denne tid. Vi kender ikke fremtiden. End ikke den nære, den ændres sig fra dag til dag.
Hver gang vi åbner for fjernsynet, eller computeren eller avisen, så er der nye tal for syge og døde. Vi må bare bære skæbnen, hvad den end tilskikker os. Vi har i årtier, ja i flere hundrede år, levet forbavsende trygt og sikkert i Danmark. Det eneste, vi kan sammenligne den nuværende situation med, er den spanske syge omkring 1. verdenskrig. Og så langt væk er den alligevel ikke. Jeg kan huske min farmor. Hun var ung præstemor i 1918, og hun fortalte, hvordan de isolerede sig dengang for ikke at modtage eller smitte andre. Men vi har ellers været meget trygge, og det er godt. Men trygheden kan også blænde, gøre os blinde overfor, at virkeligheden kan være ubarmhjertig, nådesløs og usentimental. Vi lever altid vores liv med flere antenner, flere vinkler, flere perspektiver. Til daglig er det jo de små ting, vi tænker på. Hvem køber ind, hvem laver maden, eller skal det være købemad og fastfood i aften? Hvilke møder skal vi til? Forældremøder, på skolen, i fodboldklubben osv. Hverdagen er travl med alle sine gøremål. Men der er også et større perspektiv. Det, som rækker længere, og det, som går ud over dagen og vejen, familie og venner, og også går ud over ens eget liv og ens egen død. Vores klode, vores planet, vores hjem, som vi mennesker har taget i besiddelse, ja, og som vi også har udryddet andre dyr for at kunne være hjemme i, denne jord er ikke evig. Den vil engang forgå. En gang, måske om flere milliarder, når solen har opbrugt sin kraft og sit lys. Men måske også før da, og måske lang tid før da, er der ikke mennesker mere. I sommer susede en stor asteroide uhyggeligt tæt forbi jorden. Den var over 100 meter i diameter, susede mellem månen og jorden, og meget tættere på jorden end månen. Og den kunne have forårsaget en lige så stor katastrofe, som det vi står over for nu. Måske meget værre. Vores liv er aldrig sikkert, heller ikke selvom vi erklærer det for en menneskeret, og forsikrer hinanden om, at ingen må lide ondt her i denne verden. For livet er skrøbeligt, farligt og midlertidigt. Og det perspektiv skal vi have med. Det er også det, som Jesus vil sige til os i dag, at vi ikke skal leve af det brød, vi køber i brugsen, eller den mad, vi laver i køkkenet, men at der er noget vigtigere føde, noget vigtigere næring, et større perspektiv. Jesus kalder det livets brød, det sande brød. Det er ikke fysisk, det er ikke bagt af gær, det kan aldrig blive mugnet, det har ingen udløbsdato. Det er perspektivet, som rækker ud over næsetippen og sofaen og forældremøder og stress på arbejdspladsen. At vi alle skal miste vores liv en gang, en dag, vi ikke kender, det står fast. Måske som den første, måske som den sidste i vores familie eller omgangskreds. Men for os, der er ældre, håber vi altid, at vi bliver de første. Og at nye generationer kommer til med frisk håb og ubekymret tillid til verden. Jesus siger, den, der kommer til mig, skal ikke sulte, og den, der tror på mig, skal aldrig tørste. Her bagefter synger vi nummer 725 fra salmebogen, det dufter lysegrønt af græs. Det er egentlig en sommersang, eller en skærsommersang. Men jeg synes, at vi skulle synge den i dag, for at høre noget glædeligt, noget grønt, noget sommerligt, et værn mod alt det triste, blæsten, kulden, de mange overskyede dage. Alt kød må dø, hver blomst bliver hø, når vissen tørt står floret, der blomstrer evigt ordet. Lad os se frem til, at disse dage med sygdom og død må slutte, og foråret og sommer igen kan favne det danske land. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse,
nu og i al evighed. Amen. Lad os bede. Kære Gud, hjælp os i denne tid. Vi står magtesløse over for en plage og sygdom. Hjælp os at møde livets realiteter, livets forgængelighed, at vi skal miste livet engang. Vi ved ikke, hvornår. Hjælp os at få glæde og kærlighed ind i vores liv, mens vi har det. Se hen til hinanden, ikke som fjender eller smittebærere, selvom vi også er det, men som medmennesker og hinandens redning og frelse. Vis os vejen til at leve vores liv, ikke fortabe os i dagligdagens mange genvordigheder og bekymringer, men også se og bevare perspektivet, der rækker ud over dig og mig, og ind i din verden med det evige livs brød, det som aldrig forgår, og som vi altid kan leve af. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen.